dreng! Det er meget uhyggeligt. Jeg skal klippe dig. Nej, nej, lad være. Mor er død. Ikke noget at i aften. Vi skal have en gæst. Hvad med det? Sig mig, Rabbi. Hvad med det? Jeg siger ikke. Du skal finde den. Ding dong. Vi ses igen, Karl. Kom ind for. Ah, tak. Tak. Du er en sød hamster. Ikke en hamster, han er en monster. Karl. Han dræbte mor. Du er en sød hamster. Nej, du. Far, Ja. er kyllingene ikke være... Åh, scheisse! Dumme far. Karl. Ulle, Karl. Ulle, Karl. Ulle.
Hvad Karl? Han gik udenfor at skide. Ja, nu går det der. Kan I spise det? Ja. Skal vi ikke bare gå udenfor? Vi går tur eller noget. No! Ja. Ja, du skal være i svømmehallen. Nej! Ja, du skal være i svømmehallen, hvor de har en capo i gennem en vudsavn. Du vil ikke være i svømmehallen. Jeg sagde, du var i svømmehallen, så du var i svømmehallen. Nej. Ja. Nej! Ja.